Hej YouTube, velkommen til video. I dag skal vi gøre en anden type workout. Så først, så nu skal du bare træne på din, og nu gør jeg sådan her. Det må man ikke bruge. Kun hvis man faktisk lader sig. Skal jeg? Ja. Nu skal jeg stå på balancebrættet. Hvad? Okay. Bare gå nu. Tape den der. Eller den der. Jeg tror, hun sagde, du må ikke tale. Ja, det er som om, I sagde, du må ikke tale til den der. Skal vi ikke lave noget mere end det? Jo, mere end det. Vi laver flere videoer senere. Men først skal vi lige være trænet. Så er vi færdige. Okay, det var en kort lille gym-video, så hvis I kunne lide den, så bare smid et like og subscribe. Og tænd underretningen, notification. Så siger vi farvel.